Jo alle sammen, og velkommen til den her video af her, og vi skal simpelthen prøve at blende alle de her solvand ned i den her. Og det vil være sådan en lille tår per gang, at jeg hælder ned i den her spand her, så lad os komme i gang her, og så hælder det i glas senere, og ja, skal prøve det her. Bare sådan, sådan der løber fint. Og prøv at på det, og se hvordan det smager. Nu tror jeg lige, hælder glas, og hælder det ned i glas, og så vil jeg spande lige lidt. Så vi ses lige lidt. I kan selvfølgelig også lige sætte det herfra, og det er lækkert. Helt, ja, som sodavand siger, sagt det noget, så mums. Nu vil jeg lige tage og bruge tid på at tage dem her væk, så det ikke lige fylder det hele. Jeg lige knapper nok 2 minutter, så subscribe lige nedenunder og abonner. Og ja, så ses vi lidt senere. Hej. Så har vi simpelthen fået blendet det her, og puh, er det dufter ikke godt. Og hvordan vil jeg lige hælde det her over, uden at spille det over det hele her? Okay, det går. Okay. Og jeg spilte lige lidt. Men det bliver den her farve her, og jeg klipper røret rundt. Nå, det går nok. Den her farve her, og mums. Okay. What? Det smager faktisk bedre end alle dem der er til sammen. Det her smager bedre end. What? What? Det er godt. What? Jeg kan ikke smage det der dårlige noget i det. Det er kun godt der. Okay. Jamen jeg skulle lige overrasket af den her. Men jeg kan fandme godt smage det der sukker eller der. Jeg tror ikke det er den her. Ja, lige før 11 ud af 10. Så 11 ud af 10 eller sådan noget. Hold op. Shit, man. Jeg lige før det er bedre end Prime, og nu har jeg ikke smagt Prime, men glæder mig til, at jeg kan få smagt Prime, når det kommer på et tidspunkt. Så jeg må også gøst. Tak for det, som er, og det bliver sådan lige, ja, 4-5 minutter, fordi jeg kommer til at spytte det der op, det der. Så husk at gå ned og følge mine sociale medier, og jeg håber snart, at jeg får Prime, og ja, det var faktisk sjovt at lige prøve at blende den her, så ja. Tak for det, som er, husk at give en like, kommentar hernede og op der, og så ses vi bare i næste video. Hej!